Mine damer og herrer, nu kommer bad boy. Man kan også hoppe rundt, men ikke holde for meget. Så stømmer man ind i hinanden. Man må få på trampolinen, ja man må. Og så bliver det værre, så man så ikke må få nogen kager. Lad os se det nu. Så værsgo. Alle ting bliver jo nu. Hey Samuel, kan du bukke? Hvad? Kan du bukke?